Hej alle sammen og hjertelig velkommen til en ny video her på Leg med mig, legetøj for børn. I dag har jeg igen den her antistressbold, som jeg har vist jer tidligere. Vi havde jo en anden video, hvor vi sammenlignede den her og en, vi selv har lavet. Men jeg er rigtig spændt på at se, hvad der er inde i, fordi jeg kan slet ikke forestille mig, at det kunne være en form for dej eller noget sand. Det er i hvert fald lyst. Men i dag skal jeg i hvert fald skære den op, men jeg vil gerne være rigtig forsigtig, for jeg vil gerne klæbe den sammen igen, så vi stadig kan fortsætte med at lege med den her antistressbold. Men jeg er rigtig spændt på, hvad der er inde i, og jeg vil bare lægge et lille snit, og så se, hvad der er inde i. Så nu har jeg taget min saks, og jeg tror, at jeg vil læg snittet herop, hvor den ligesom, man kan se, at der er sådan et lille hul for det, der den har været limet sammen før, tror jeg. Og nu klipper jeg lidt her, det gik ikke så godt. Nu prøver jeg igen. Øj, nu kom det. Og nu kom der også rigtig meget luft ud af den. Ej, kan I se det? Så noget. En hvid masse. Jeg tror, det er en form for dej, men jeg er ikke sikker. Det er rigtig, rigtig klæbrigt. Og det, man kan ligesom forme det sådan, men det bliver det klæber på ens finger. Så. Ja. Virkelig sådan en helt finkornet form for mel, eller jeg ved ikke, hvad det er. Men det er rigtig sjovt at røre ved i hvert fald. Men man skal i hvert fald ikke spise det eller noget som helst. Ej, det er virkelig sjovt. Jeg ved bare ikke, hvad det er. Det er i hvert fald ikke slim. Det er måske heller ikke rigtig dej. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald klæbrigt og lidt ulækkert, men også sjovt. Man kan jo også, man kan forme det ligesom man kan med andre slags dej eller ler, og man kan rive det fra hinanden. Det er virkelig klæbrigt, og det bliver ved med at hænge fast på mine hænder. Kan det hoppe, ligesom gummi? Nej, jo, det hopper faktisk rigtig fint. Det er skørt, at det så bare kan hænge sammen, i det man slår det ned i bordet. Nu putter jeg det tilbage, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan reparere den her på et andet tidspunkt. Men det er en rigtig tyk ballon, der er her, og det er også en af grundene til, at antistressbolden, den ligesom, man kan røre ved den, som man kan, og at den adskiller sig fra den, vi selv havde lavet. Men i den næste video, der vil jeg prøve at vise jer, hvordan jeg kan reparere den. Jeg tror, man skal sørge for, at der kommer lidt luft, og så vil jeg prøve at lime det. Så det ligesom bliver meget, så den bliver lige så god som ny. Ja, jeg håber, den bliver lige så god som den helt originale antistressbold. Jeg synes, det var rigtig sjovt at lave den her video, og jeg var I lige så nysgerrig som mig for at vide, hvad der var i, og også overrasket over, hvad det så var. Jeg kender det slet ikke, det her materiale. Men hvis I sidder derhjemme og tænker, jo, det er da helt normalt, så skriv det til mig og fortæl mig det, så jeg kan lære noget om det her. Men hvad synes I om den her form for dej, eller hvad det var? Kunne I godt selv tænke jer at røre det? Synes I, det var ærgerligt, at jeg ødelagde vores antistressbold her? Jeg ved ikke helt, jeg er i hvert fald rigtig glad for, at jeg fik set, hvad der var inde i. Men jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra jer, bare fortæl mig lige, hvad I har på hjerte. Og så håber jeg, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så giv den gerne et like, og del den gerne med jeres venner, og så husk at abonnere på vores kanal, så I ikke går glip af næste gang, når vi vil prøve at reparere den igen. Kan I have det rigtig godt derude? Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Tusind tak for i dag, og hej hej!